Her begynder Forunderlige skabninger af Tracy Chevalier, indlæst af Stine Prætorius for AV-forlaget. Bogen indledes med følgende dedikation. Til min søn, Jakob. Kapitel 1. Forskellig fra alle stenene på stranden. Hele mit liv er jeg blevet ramt af lynet. En enkelt gang rent bogstaveligt. Jeg burde ikke kunne huske det, for jeg var kun et lille barn, men det kan jeg. Jeg befandt mig på en mark, hvor der var heste og ryttere, der udførte kunster. Pludselig blæste en storm ind, og en kvinde, ikke mor, samlede mig op og tog mig med ind under et træ. Mens hun holdt mig tæt ind til sig, kiggede jeg op og så mønstret af sorte blade mod en hvid himmel. Så lød der et brag, som om alle træerne væltede rundt omkring mig, efterfulgt af et klart lys. Det var som at kigge op mod solen. Jeg mærkede en summen løbe igennem mig. Det var som om jeg havde rørt ved brændende kul, og jeg kunne lugte forbrændt kød og fornemme smerte, dog uden at det gjorde ondt. Jeg følte mig som en strømpe med vrangen udad. Andre begyndte at hale i mig og råbe, men jeg kunne intet sige. Jeg blev båret et sted hen, og så var der varme hele vejen rundt. Ikke et tæppe, men vådt. Det var vand, og jeg kendte vand. Vores hus lå tæt ved havet, og jeg kunne se det fra vores vinduer. Så åbnede jeg mine øjne, og det føltes, som om de aldrig har været lukket siden. Lynet dræbte den kvinde, der holdt mig, og 2 piger, der stod ved siden af hende, men jeg overlevede. De siger, at jeg var et stille, svageligt barn før stormen, men bagefter var jeg livlig og vågen. Jeg kan ikke sige, om de har ret, men mindet om lynet løber stadig igennem mig som en gysen, da jeg så det første krokodillekranium Joe fandt, og da jeg selv fandt dens krop, da jeg opdagede mine andre monstre på stranden, da jeg mødte oberst Birk. Andre gange mærker jeg lynet slå ned uden at forstå hvorfor, men jeg accepterer det, lynet fortæller mig, for lynet er mig. Det tog bo i min krop, da jeg var lille, og har aldrig forladt mig siden. Jeg mærker et ekko af lynet, hver gang jeg finder et fossil, et lille stød, der siger, ja, Mary Anning, du er forskellig fra alle de andre sten på stranden. Det er derfor, jeg er jæger. Sample complete. Ready to continue?